Jeg kan da godt huske selv, da jeg var lille, at når vi skulle finde nogle bøger på biblioteket, altså, så var der ikke lige nogle bøger om Katrine Petersen eller Katrine Påske, som jeg gerne måske vil læse. Så det synes jeg er en rigtig god idé, at der kommer nogle bøger om os, og, som man kan se, som de synes er interessante, så bliver det altid lidt lettere at læse os. Men, jamen, jeg har været fint nok til at læse, men jeg har aldrig synes, det var sjovt. Det der med, at det er noget spændende at læse om, det er altid vigtigt. Det er altså vigtigt for mig, at jeg synes, det er noget, som er interessant. Og er man en ung pige, som kan lide fodbold, så tror jeg, det bliver interessant at læse de bøger her.